Marius. Michaela Johansen. Michaela Johansen, Danmark. Tamara, die 836. Michaela Johansen. Så satan da. Hvor er den henne? Er det den Nu derovre? skal hun sgu satse hele kassen, når hun kan vinde den der. Nå, det er da fine sløjfer. Og rosenknopper. Yes! Så rolig. Yes! Ej, hun er sej, ja. Tag hun For lige. satan da. Der! Yes! Sats vi den. Ej, nej. Ups! Yes! Yes! For satan! Yes! Så helvede da. Rolig. Kom. Rolig nu. Der! Yes! Rolig! Yes! Så fremad. Kom nu, hurtigt. Hvor du skal vinde. Der! Yes! Rolig! Nej, hun vinder ikke. Der! Yes! For satan! Nej, hun bliver sgu ikke. Det er nummer 9. For helvede da, mand. Nummer 4, Det var godt. Die Zeit und fehlerfreie Runde.